Ronaldo, Ronaldo, Mbappé. Gode chance. Mbappé! Jeg vælger at skyde. Jeg troede, han ville spille nul. Vi troede, vi alle sammen ville skyde nul. Og så scorer Hagqvist sit første mål i Superligaen. Og hvilket et. Jamen, han vælger bare at køre den direkte over mod det fjerneste. Alle tror, at afleveren kommer ud til højre. Det virker altså godt for ham. Martinez, oh, og så bliver der lige. Og så er Ronaldo der. Og han går det hele vejen. Nej, det gør han nemlig ikke. Der bliver lavet La Croqueta til den helt store guldmedalje. Oi, oi, oi. Så bliver der lavet noget lækkert herude, tror jeg. Oi, oh, hvad så? Straffespark. Ronaldo mod Courtois. Ronaldo i midten. Nej, det er ishammerende koldt. Og trille den ind langs jorden i midten. Det var dejligt at starte med en sejr. Jeg havde lidt nerver på første halvleg, men det gik bedre anden halvleg. Hvordan var det at sidde i den her E-Superliga-stol til forskel for derhjemme, hvor man sidder måske lidt mere henslængt og sådan? Det er første gang, jeg spiller offline, så det var helt klart anderledes, men jeg synes, jeg fik ret godt styr på den her leg. Åh, så er der plads indenom. Mbappé! Der er keeperen, der bliver straffet, Klaas. Klaas på 1-0, ja. Okay, så er der plads, ja. Klaas her med plads. Klaas op med bolden, han kigger på keeperen, han venter. Den kørt over i lang hjørne. Og det vidner om en mand, der igen. Jeg kan sige igen. Åh, jeg ligger den der! Med 3-0, og så slutter han den her tredje runde på allerflotteste vis. Der er et godt...